prøv at sætte dem i en støvet traktorsted. Og så skal de også hver dag kontrollere oliestanden. På pejlestokken kan de let aflæse, hvor meget olie der er på. Påfyld frisk motorolie, så oliestanden ikke kommer under nederste mærke. Og husk, anvend kun den bedste HD-olie fra et anerkendt olieselskab. Heldigvis er motorolien fra alle større firmaer mærket, så man kan se, hvad brug den enkelte olie er beregnet for. De 3 olier, der er mærket med Service DG, Service DM og Service DS, er alle fine specialolier til dieselmotorer. Det første bogstav, D, står netop for diesel. Det andet bogstav betegner type og kvalitet. G står således for generelle forhold, M for mellemforhold og S for sværere forhold. Der er ikke noget, der er for godt for mig. De ved nok, den der smører godt, kører godt. Så skal kølervandet kontrolleres. Hvis der er for lidt vand på, så efterfyld med rent vand. Læg lige mærke til én ting. De skal ikke fylde helt op til kølerproppen, for vandet udvider sig ca. 3/4 liter, når det opvarmes under kørslen. Og så skal der naturligvis fyldes brændstof på. Næh, hov. Det har han da helt misforstået. Det er mig, der skal fyldes op. Under påfyldningen af brændstof tager de skruelåget af brændstofmåleren, så luften kan slippe ud, når brændstoffet fyldes på. Målepinden viser brændstofbeholdningen. Når målepinden er nede i højde med røret, er der endnu 8-12 liter brændstof tilbage i tanken. Og så er jeg klar til at gå i arbejde. Ja, så er deres bud klar til dagens gerning. Men mens vi nu er ved pasning og vedligeholdelse, så lad os også lige se på den ugenlige rengøring. En gang om ugen skal de således smøre alle smørenipler med en fedtsprøjte, men det er en nem og hurtig operation, når blot de følger det anskuelige smøreskema i betjeningsbeskrivelsen. Vi skal ligeledes en gang om ugen efterse og eventuelt påfylde destilleret vand på batteriet. Og lov mig så én ting. Pas på lufttrykket. Ja, lufttrykket i ringene skal også kontrolleres. Hvis det er for lavt, ødelægges dækkene. Hvis det er for højt, kan traktoren ikke stå så godt fast, som den ellers er kendt for. Så er der ikke mere, vel? Jo, der er det månedlige eftersyn. Men det skal vi ikke komme nærmere ind på her, for det står alt sammen let og anskueligt fortalt i betjeningsbeskrivelsen. Vi skal kun fremhæve én meget vigtig ting. Husk at aftappe vand og slam fra brændstoftank og brændstoffilter. Hvis det får lov til at blive, ødelægger det dyser og brændstofpumper. Hvis de i øvrigt sørger for altid at holde deres hub ren, så kan de også meget lettere få undersøgt, at den er tæt overalt, og at alle bolde er spændt. Og lad os så starte.
Når startnøglen trykkes ind ved start, lyser kontrollamperne. Hvis en kontrollampe lyser under kørslen, betyder det, hvis det er den røde lampe, der mangler ladestrøm. Den grønne lampe, manglende smøring, og hvis det er den røde lampe i termometret, der lyser, manglende køling. I alle tre tilfælde skal traktoren standses og forsømmelserne udbedres. Ved start sætter de så først den lange gearstang i frigear. Så fører de gashåndtaget fremad til 3/4 gasstilling, trykker lysnøglen helt ind og holder startnøglen drejet helt til højre, indtil motoren går i gang. Ja, vi stopper igen, for lige at vise, hvordan man starter i koldt vejr. Ja, jeg starter lige godt hele året. Fremgangsmåden er den samme som ved normal start, i det man dog nu først drejer startnøglen til venstre i position 1. Her holder man den i 15 sekunder, for at den såkaldte termostart kan blive varm. Så drejer man den helt til højre, og når motoren starter, så slippes startnøglen, hvorefter den af sig selv går tilbage til udgangsstillingen. Når motoren er startet, trædes koblingen ned, og traktoren sættes i gear. Lad os lige se på gearne. Ved at anbringe den korte gearstang til højre i en af de 3 stillinger, vælger man den geargruppe, man ønsker at køre i. Stilling 1, den langsomme geargruppe. Stilling 2, den hurtige geargruppe, og stilling R, bakgearet. Den korte gearstang må kun betjenes, når traktoren står helt stille. Med den lange gearstang til venstre vælger man det af de 4 gear, man ønsker at køre i. For hver geargruppe er der altså 4 gear, det vil sige i alt 12 gear, hvoraf de 4 er bakgear. Nej, men se. Ham der er jeg i familie med. Halløj. Den første trækbom anvendes navnlig til kørsel med bukserende redskaber, der kræver hårdt træk. Trækbommen kan indstilles i 4 forskellige stillinger, og normalt skal man vælge en sådan stilling, at trækstangen ligger i trækretningen. Det vil sige, sådan som den vil indstille sig, hvis den var frit bevægelig i højderetningen. Der er en til. Ja, vi er mange i min familie. Løftekrogen her er beregnet for kørsel med tunge tohjulede vogne. Løftekrogen betjenes, det vil sige hæves og sænkes, med hydraulikken og holdes også låst i øverste stilling af den. Og så et tredje eksempel på transportkørsel med anhængerkobling. Anhængerkoblingen er beregnet til kørsel ved 4-hjulet påhængsvogn.